Hej med jer, og velkommen tilbage i min lille kælder her. I dag har jeg tænkt mig lidt at snakke om tasker, grej og opbevaring. Jeg har en del tasker, og jeg har jo en lille kærlighed for servicegear. Det er der nok ikke nogen, der har bemærket, men det har jeg sgu. Og altså min erfaring er, at det er super god grej i fantastisk kvalitet, der ser godt ud. Man kan sikkert få kvalitet, der er bedre, men så er prisen virkelig også deroppe af. Og det her, det passer sgu fint til mig. Men altså, lige en lille gennemgang af tasker. Er jeg ude en dag i Vaders, så er det rart, at man har sine forskellige ting og grej, og hvad man nu hedder indegrej, tæt på sig. Så jeg har den her chest bag, tror jeg det er, den hedder, som er en rygsæk. Med to store lommer foran her, tækket sammen i midten, med diverse fjederanordninger osv. fra fabrikken af. Det giver mig en utrolig meget stor mængde af frihed, når jeg har ude og været rundt. Og det hele er sgu nemt at komme til, og den er ikke i vejen, den sidder højt også på ryggen, så du får ikke vådt grej, hvis det er det, man er bange for. Fordi man kan sgu ikke rende rundt med en skoletaske en hel dag, uden at få den dykket på et eller andet tidspunkt. Den har jeg haft i mange år, og været super glad for. Jeg bruger den ikke helt så meget længere, fordi at det der vader der, vader rundt, det er blevet lidt erstattet af noget flydring, eller især min kajak, nu for tiden. Og kajak, det kommer vi lige til at snakke noget mere om, især nok i en anden video, den får nok sit helt eget afsnit, og det gør flydring nok også. Der er simpelthen bare diverse plastikkasser. Det gælder om at finde nogle kasser, der virkelig bare passer, og jeg har rigtig mange plastikkasser. Jeg har sgu lidt til det hele, fordi at jeg bruger meget grej, og for at have meget grej med, så skal du have optimeret dine kasser. Det skal passe til tasken, og det har jeg virkelig også brugt lang tid på at købe mange forskellige kasser. Så hvis nogen der mangler, så sender jeg bare lige en pb, fordi at jeg vil gerne sælge nogle af dem. Er vi nu ude i en varm sommerdag eller et eller andet, måske har sat noget deadbait op og gået fra det, så er det jo rart, at man ikke behøver at slæve en stor taske med. Så har jeg simpelthen det her selvskier belt bag, hedder den, lige til at klikke på rundt om livet. Der er også, jeg har sat lidt elastiksnor på, ud over det, der var der i forvejen. Der er en lille taske her foran til diverse ting, og så hele ideen i den her, det er nemlig de her rør, der er på i forskellige størrelser. Og der er også en gevinst der, kan jeg se. De her rør, de er simpelthen med et hætte, du kan tage af. Og her er et stykke indegrej i hver rør, eller flere, hvis det er nogle små nogen, ikke? Ideen er jo, at du kan have noget med på tur, uden at det er vejen. Den passer, og den kan stilles på mange måder, så selv en stor tyksak kan sgu ramme rundt med den her. Det er utroligt let, og det får du sat den rigtigt på siden her, så er det ikke i vejen, når du står og kaster. Og det er selvfølgelig også et plus. At det bare kommer til at spille helt fantastisk, når det er. Jeg har ikke brugt den vanvittigt meget, fordi at, som sagt, så er vi virkelig begyndt at fiske fra... Ej, det er god reklame det her, fordi nu kan jeg simpelthen ikke få den i. Og jo, sådan. Shubti. Så når jeg går ud fra den, vores ligesom post, vi nu har sat her og smidt stænger i og det, så vælger jeg selvfølgelig lige endegrad, jeg lige tror på den dag. For at fylde godt op i rørene her, og så kommer der sted. Så har du mulighed for at skifte et indegrejs, uden at skulle rende 100 meter tilbage igen. Eller hvis du bare skal ud og på en lang stræk, f.eks. en å eller et eller andet, så er den også rar at have med, fordi de fleste normale fiskere, de skifter nok ikke mere end 6-7 stykker indegrej i løbet af en fisketur. Det er jo nok bare mig, der er lidt mærkelig der, og skifter rigtig, rigtig tit. Men altså, selv hvis det er belt bag, super dejligt. Så har jeg den her vasse, nok noget af det største rygsæk, du kan købe på servicegear. Jeg har tilføjet nogle små ting, bare for at have det, landingsmåtte og sådan noget, så man har det hele med. Så har jeg to store plastikkasser inde i den her. De største er to store her, en til hardbait og en til softlures. Nogle små grej i, hvad hedder de, siderne, skiftevis jeg elsker at have system i, så det er nemt at finde. Så har vi diverse alt fra lægeremedier, man kan jo komme til at vægt og så videre i forlommen her. Og
den kan selvfølgelig også justeres ind, så den passer, og den er egentlig ikke så hård her på. Der er gode, gode stykker heromme på bagpå. Og den kan også klikkes fast over brystet på de lange ture. Man ser ikke skide smart ud, når jeg klikker der, især hvis man har lidt man-moves, men sådan er det. Super dejligt, og jeg plejer næsten at have 10 kilo endegrej proppet i den her taske, og min ryg kan godt holde til at gå med det det meste af en dag. Så altså, super dejligt. Og jeg mener, den koster en 500 lap, den store taske her, så det er altså ikke noget, der ruinerer dig på de kæmpe budget, men altså, det skulle bare godt at have noget dejligt grej. Jeg går ud en hel dag, eller i båd eller et eller andet, så kan jeg godt have min Sealand-taske med. Den er lavet i nylon. Det er nærmest en stor vandtæt præsending. Jeg mener, det er en 40 liters den her. Der kan være rigtig meget grej i. Og den er, hvor har vi dem? Den har vi her. En kan bruge som rygsæk. Det er ikke kun en skuldertaske. Rygsæk. Masser af gode håndtag. Jeg brugte den, da jeg fiskede stør i sin tid, til at have alt det her grej med, man nu slår med på sådan en tur. Du er dejlig, og der kan sgu være noget skiftetøj og det hele, og du kan have planokasser i og så videre. Og planokasser, dem tager vi ikke lige udenom. Fordi at når jeg er ude i min kajak, så har jeg sådan to store planer her om bagpå med alverdens grej i. Jeg har købt de store planokasser, simpelthen fordi at så har du mulighed for at have noget indegrej af en god størrelse med også. Når man dopper rundt eller hvad man nu gør. Så jeg har to af dem, så har jeg en lille mindre kasse med forskellige alt fra forfang til kroge, o-ringe og så videre med også. Og min midterrum, der har jeg mine foretrukne ting med. Jeg ved, jeg lige hurtigt skifter her på og sådan noget, dem har jeg der i. Så har jeg lavet en bait bucket til at sætte på kajakken, hvor jeg lige plejer at vælge en 3-4 stykker ud at have der, som jeg ved, dem skal jeg bruge. At det selvfølgelig er rart, når du så skifter indgrej, at du lige kan hænge det op, og vandet får lov at drøbe af. Fordi at, der er sgu ikke noget værd at få rustet kroger det, fordi man glemmer at få tørret sin navn. Så jeg plejer gerne at bruge et lille hul i det ene hjørne af mine forskellige grejkasser, for at fugten den kommer ud. Det er sgu vidt forskelligt, hvad folk de gør. Og en ting, man ikke skal gøre, det er simpelthen ligesom jeg gør med noget af det grej, jeg ikke lige bruger lige nu. Jeg popper helt ligesom en spand her, fordi at man kan hurtigt få filtret noget ind, og det tager sgu lidt tid, så lad være med at gøre det. Men alt det her indegrej, det fylder kraftedet med sådan. Så det er lige opmagasineret. Jeg plejer gerne at udvælge inden en tur. Det kommer an på, hvor vi skal hen af og sådan, og så videre, hvad jeg lige putter i mine planokasser. I mine forskellige. Altså, er det en lavvandsø, så er det det, jeg bruger. Er det en stor fisk? Er det små fisk? Arbor for den sags skyld, der har jo sin egen lille selvstændig kasse til det. Havredder og potentake har også en lille bitte grej taske med. Det er ikke det, vi gør mest i. Men altså, find det, der virker for dig. Jeg er i hvert fald glad for at jeg har et tasker. Og nogle gange er det jo heller ikke, fordi man gider at slæve en taske med. Så kan man jo anskaffe sig en stor lurebucket. Jeg har et par forskellige, jeg har også fået en til min flydring. Den her, det er nemlig, jeg bruger til jollefiskeri. Det er den for Savage Gear, så har jeg sat et par kabinhager i, en kopholder, uundværlig. Og så har jeg klistret nogle netrum her på siderne, simpelthen for at kunne have lidt mere lort med. Men den er super dejlig, super rummelig, den koster ikke en formue. Det er ganske udmærket kvalitet. Hvis man er nær i røv, ved du hvad, så køb en gulvspand eller og så videre, sæt nogle på krog på og bruge nogle huller i. Det fungerer også ganske udmærket. Det var sådan set, hvad jeg havde lige om grej opbevaring i dag, så vi ses. Hej hej.